Selvom der ikke på noget tidspunkt bliver konkret nævnt, hvorhen i Danmark sangen tager udgangspunkt i, ved vi, at Hans Philip er opvokset på Nørrebro og tilbragt sine unge dage i Nørrebros miljø. Derudover er Nørrebro kendt for sin dualitet, hvor der skelnes imellem den pæne bydel og ghettoen. Det her passer perfekt ind i sangens beskrivelse af omgivelserne. Et godt eksempel på denne kultursplittelse findes i strofe 12, som også er vers 3. De siger, vi ikke er velkommen, når vi ligner aber, fordi vi laver sorte penge på de hvide baner. Ja, som stein. Her refereres først og fremmest til den racisme, Hans Philip oplever på grund af hans etnicitet. De hvide baner har i den her sætning en dobbelt betydning, da det både hentyder til de penge, drengene tjener på at sælge kokain, men det hentyder også til, at selvom Hans Philip er vokset i en ghetto, tjener han nu penge, hvor hvide mennesker færdes. Det siges nemlig, at det kun er hvide mennesker, som tager kokain. Derfor illustrerer sætningen den kulturforskel, der findes på Nørrebro, og samt den diskrimination, Hans Philip skal finde sig i. Det tydeliggøres gennem hele sangen, at der er tale om et hårdt miljø, hvor det enten handler om at spise eller blive spist. Ligesom Steinberg. Fire nære en Ford Escort. Spiller spillet hårdt mod hårdt. Ja, import eksport. Sådan går det år for år. Ja. Der rappes spiller spillet, som skal forstås som, at deres livsstil er ligesom et spil, hvor du, som før nævnt, enten bliver nødt til at spise eller blive spist. Giver ikke udtryk for specielt mange følelser, men er derimod meget følelseskold og målrettet, hvilket passer godt til sangens ydre verden. Dog giver fortælleren en smule udtryk for nogle indre tanker. Denne linje udtrykker både noget paranoia for at blive opdaget i sine kriminelle gerninger, men også en modsat trang til at blive ved. Det understøtter vores indtryk af, at fortælleren lever for at tjene sorte penge. Min ven siden 1988, men hvor er du nu? Vil ønske, jeg kunne se dig igen.